Hvad så YouTube? Det er mr.miklaskula, der er her. Det er min iPad, jeg filmer fra. Det er ikke iPad, det er min søde hund. Men jeg har fundet et program til at filme. Altså, nu kommer der lidt Minecraft fra min side. Ja, den her bliver et lille view. Så jeg kan se, hvad jeg har lavet inde på denne her server. Der er nogle små spasser, der render rundt, undskyld for det. Men det første, en stor boks, dems. Et hoved med solbriller, og en masse billeder. En Minecraft man. En bank, et hotel, en snemand. Og ja, min Minecraft-bane. Og mit træhus som divtøj. Og min pickaxe svær, der er fejlet lidt. Pickaxen er okay. Sværet her, det er helt af helvedes. Hvad fanden ligner det? Ingenting. Det er svært, det blev lidt bedre. Jeg er heller ikke helt færdig med det. Men det gider jeg ikke til at færdigt. Nu skal vi lige se mine Robin Hood skills. First try. Yeah, skills. Det der har jeg bare ikke lige set. Jeg fik det med på video. Første forsøg. Og igen, det er så vildt det der. Men håber I er ligeglad om I kan lide den her video. Det blev bare en lille info-video. Og hvis de ved hvad mit program hedder, så er det ærgerligt. Det er et program jeg har fået købt det for ingen penge. Lolo. Nå, men denne video kommer ud på YouTube, så håber I kunne lide den. Til vi ses næste gang, vil jeg lige dø bare, sådan her. Eller selvmord. Vil du ikke lige være så dræber Mikkel? Okay, mand. Næste bliver nok med en TNT-kanon. Det her bliver mit dødshul. Da. You die. Men tak fordi I så med, og til vi ses næste. Ses der.